på 2050. Og med her ved bordet har vi så også fået besøg af Morten Kold, kreativ direktør og partner i idébureauet 2 plus 1. Og Esben Aslund Lathen, du er klimaanalytiker hos mandag morgens tænketank Sustainia og har også været gæst her tidligere i programmet. Nu kiggede du med og så nogle klip fra den her kampagne, eller fra videoerne fra den her kampagnevideo. Hvis du nu, du har briller på, hvis nu vi siger, at det er reklamebriller, hvordan ser det så ud? Hvad er det for en type kampagne, du ser? Jamen, jeg ser en kampagne, som går ud på at starte mange steder, og så join op bagved Ban Ki-moon, så man får mange lande på landkortet og forsøger at gøre det her, den her givende dagsorden nærværende rundt omkring i en masse lande. Det er sådan det første, jeg ser. Og så, hvis man så begynder at zoome ind, måske på den danske version af tingene. Hvad kalder man sådan en type? Er det bare en reklamekampagne, eller er det en oplysningskampagne, eller... Når du sidder på dit bureau, og I snakker om, hvad for en hylde det her hænger på, var jeg ved at sige, hvad er det så for en? Jamen, så vil vi kalde det en oplysningskampagne, ja. Men med en undertitel her, en mild skræmmekampagne, vil vi nok sige. Mild skræmmekampagne. Mild skræmmekampagne. Ja, oplysningskampagne. Ja. Ja. Hvad synes du om den? Virker den? Hvis vi nu tager den danske, som jeg kan forstå er forelægget på det hele. Meldet af Jesper er jo fantastisk set med danske øjne. Han står jo for, i Danmark for høj faglighed, entusiasme og seriøsitet, og han er fuldstændig sig selv. Hvis du bliver ved, så begynder han klart at røde, ikke? Det er meget vigtigt her, fordi han har også et højt kendskab. Der er jo kamp om værværterne lige nu i Danmark. Ja. Der er jo tonsvis af dem på alle mine kanaler. Og jeg tror, at Jesper er en af dem, man kan huske, hvis man spørger. Ja. Så på den måde er han helt rigtig. Men hvis man så begynder at kigge på, hvem er det så, vi taler til? Og det er her måske, den mudrer lidt den første film her, fordi man har måske været lidt usikker på målgrupperne. Er det politikere og lobbyister, man taler til, eller taler man til den almindelige dansker her? Og måske sætter man sig lidt i to stole, mellem to stole, fordi Jespers, hvad skal man sige, navn er ikke så kendt i udlandet. Hvad hedder det? Så på den måde ryger hele den der fordel ved at læne sig op af Jespers troværdighed og kendskab. Så det kunne godt være lidt et problem, men derfor kan det godt være stadigvæk en faglighed, den stråler igennem alligevel, at det her det er en professionel værmand, der taler. Men hvis du skulle pege på nogen, som skulle have været ansigtet på den her kampagne, den danske kampagne, hvis den skulle ramme i udlandet, hvem skulle det så have været, for eksempel? Jamen, det er jo så et stort dilemma her. Altså, hvis vi havde en internationalt kendt værvært, så skulle det selvfølgelig være vedkommende, ikke? Men, ja. Men man kunne godt forestille sig en Connie Hedegaard, for eksempel, som okay. Jeg tror måske er mere kendt lige præcis blandt de her beslutningstagere, ja. Som samtidig også har haft noget med den her klimadagsorden at gøre. Så det kunne være et godt bud på det. Det vil vi nok foretrække. Ja. Ellers kan man finde danskere, som er kendt ja. Ud over grænserne. Ja, men hvad hedder det... Connie Hedegaard, skulle hun så agere meteorolog? Ja, det kunne man sige, men så ryger konceptet jo nok, for jeg kunne forestille mig, at det var et centralt afgivet koncept, at man har fået at vide fra centralhold, at I skal bruge en værvært her. Ja. Så det må være svært at bryde konceptet. Jeg lysker efter, om vi har et billede liggende nu af Connie Hedegaard, fordi så kunne vi jo lige se, der er jo ikke meget normalt, når man ser det her ansigt, så er der jo ikke, vil du tænke, hvad hedder det, meteorolog? Altså, jeg tror også, måske, at Connie Hedegaard vil have lidt svært ved at gå fra deadline-studiet over, over til værstudiet. Det er trods alt to forskellige fagligheder, der skal eller til. Eller fra Bruxelles. Kom ned fra sin... Så hvis hun præcis. Skulle agere, så skulle hun agere som den klimakommissær, hun er. Ja, det bliver hun jo nødt til, men ja. Det er også derfor, vi kommer til at sætte os mellem to stole her, ikke? Fordi at, hvis det konceptet er lagt, at det skal være en værvært, så må vi tage en værvært. Ja, men konceptet er, hvis jeg bare lige skal... Når man ser en værvært, uanset hvor du er i verden, så er det den samme skabelon, ja. Vi bruger. Ja. Og derfor, når du går til udlandet og ser en vejrudsigt, så har du automatisk en troværdig... Altså, du opfatter det som troværdigt, det du får at vide, fordi det er et velkendt billede. Ja. Og det er derfor, vi har brugt det her. En standardiseret vejrudsigt, som ja. Så går over i noget andet, i en forklaringsmodul. Og det er jo netop også noget af det, som gør det nærværende. Altså det er jo noget af det, som folk kan relatere til. Når de lige pludselig sidder der og ser noget, som de har set i går aftes i TV-avisen, så kan de lige pludselig tage at føle på det og sige,
hold da op, det ville da være mærkeligt, hvis det var 36 grader i København og regnvejr en eller anden sommer, ikke? Altså, det er da lidt voldsomt at tænke på. Og der tror jeg, at en af de måder, som den her kampagne har helt klart har noget succes på, det er i at gøre det nærværende for folk, så de virkelig kan forstå, hvad er konsekvenserne for mig i min dagligdag. Så du giver den i virkeligheden et par stjerner op for at få den her, hvad skal man sige, troværdighed på det nationale plan, hvis man skal se det sådan? Ja, helt klart. Altså, ja. Jeg synes, det er en god måde at komme igennem på den mm-hmm. måde. Hvor mange har man besluttet sig for, eller man sætter vel en nu snakker vi målgruppe jo, og man tænker vel også, hvor mange kommer vi til at ramme med den her? Men altså, vi har jo taget der 14 videoer, der bliver lagt ud nu her. Ja. Og de ligger på YouTube, spredt. Og så ligger ja. De på FN's hjemmeside, ja, ikke? Det gør det. Kan I måle, hvor mange der har været inde og klikke på dem? Det ved jeg ikke, men når jeg ser på, hvad jeg har fået på Twitter i dag og på Facebook, så er det ret meget. Så er det ret meget. Ja, det er spredt hurtigt. Og sådan skal det også være, at man deler de her ting, så det spredes. Se den her og være opmærksom på, hvordan det bliver i fremtiden. Jeg ved, at du har nævnt nogle forskellige andre ansigter, kendte ansigter i udlandet til min kollega. Lad os lige prøve at få nogle billeder frem her. Uha, der har vi en Wozniacki. Ikke bare noget med kærlighedsliv og tennisspil, men også hver, tænker du, eller hvad? Ja, jeg tænker mere, hvad har vi af figurer, som er internationalt kendte overhovedet? Ham der, hvad er han så kendt for? Ja, han er så kendt for at være en tidligere god fodboldspiller, og måske også stadig en nogenlunde god træner. Ja, så tennis og fodbold, det mener du ikke vil gøre noget i forhold til at skulle profilere hver? Nej, fordi at i mange oplysningskampagner, der ligger man så tit op af nogle udvalgte, kendisser, mm-hmm. som kunne passe i nogle forskellige målgrupper. Mm-hmm. Og dem kan man få til at sige hvad som helst dybest set. Sætte dem foran en sag, så kan man selvfølgelig kaste dem mere eller mindre præcis. Så mister du en forværdighed. Ja, men du låner alligevel også, at de siger, at det her er noget, vi skal tage alvorligt med dig. Og derfor virker det, og det virker i rigtig mange sammenhæng. Det er det allerførste, man tænker, og det er også altid en rigtig god økonomisk ting, for der er mange kendte, der gerne vil stille sig foran en sag. Jo, men det er jo rigtigt nok, men det kræver nok, at de her kendte folk, at de forlades, ligesom har givet sig til kende, at det her, det synes de faktisk er en god sag. Det ser vi jo mange steder i USA, at der er skuespillere, som synes, at klimasagen den er vigtig, så de stiller sig op og siger, at det her det er vigtigt, at vi agerer nu. Så kan du begynde at gøre det, men jeg tror ikke, det vil virke, hvis du ligesom får Wozniacki ind. Så du vil i virkeligheden, du tænker i virkeligheden, der er så mange, der stiller sig op for en sag, så hvis vi skal profilere den her seriøst, så skal vi have de her eksperter, eller dem, der er genkendeligt, yeah. som Esben er inde på, man yeah. har lige set dem aftenen før. Yeah. Men jeg kan ikke lade være med at spørge dig, Esben Aslund Lantén, klimaanalytiker. Vi har talt om det her, altså klimaproblematikken har været diskuteret siden 70'erne. Hvorfor er det ikke lykkedes os at gøre noget ved det? Jamen, altså, hvis vi tager afsæt i den her kampagne, ja. så synes jeg, at den har nogle gode elementer. Men der, hvor den ligesom mangler at tage det næste skridt for virkelig at være noget, som også slår igennem, det er, at det skal vise et mere positivt budskab. Mm. Det er, som du også siger, et langt hen ad vejen en skamkampagne, der skal fortælle os en virkelighed, som ikke er særlig behagelig og noget, vi ikke har lyst til at være en del af. Hvis man kigger sådan på, hvad den grønne bevægelse og hvad folk normalt prøver at sælge det her med klimaforandringerne på, så er det jo typisk ved at lave de her skræmmekampagner. Det er smeltende isbjerge og isbjørne på isflager, der er ved at ryge ned i vandet osv. Og det er bare ikke et så attraktivt fremtid. Jeg tror faktisk også, at vi har de her isbjørne, hvis du lige vil se dem. Det vil jeg meget gerne. Så kan du jo fortælle videre. Men jeg ser, der har vi den der søde isbjørn. Den synes du ikke rammer? Nej, fordi den er jo netop ikke særlig nærværende, og den skaber et billede af en fremtid, som man ikke har lyst til at være en del af. Mm-hmm. Og hvis man gerne vil lave noget forandring, hvis man gerne vil have mennesker til at ændre adfærd, så bliver man nødt til at sælge dem et budskab, som de kan forstå. Så vi er i virkeligheden ved at komme ind på sådan et hvad skal man sige, jeres greb, hvordan I får os mobiliseret til noget. Og der har man i måske 70'erne og 80'erne og op i 90'erne snakket skræk og advarsel og noget. Og nu der er det noget med at få os, hvordan er det, der er også nogle skraldespand, man har lyst til at smide noget i, ikke? Jo. Hvad hedder det begreb? Det er nudging. Altså, det er nudging, man, ja. Man skubber os. Til folk, man prikker til dem. Ja.
lidt kærligt prik til folk, og så, ja, så gør de det rigtige, og det kan virkelig flytte meget. Men var det sådan et greb, du ville benytte i forbindelse med sådan en kampagne her? Jeg vil vise de gode eksempler. Ja, men nu tænker jeg faktisk på dig, om det var det. Nu peger jeg bare over på, fordi du snakkede om den her notching. Ja. Helt klart. Så hvis man kan komme afsted og få en idé, hvor man kan forme det til noget notching, så vil jeg være så sikker på, at det virker. Mm-hmm. Jeg har ikke idéen lige her, men det er meget, meget effektivt i forhold til, for eksempel, der har været sådan en skraldekampagne i København, hvor de med meget simpelt greb har nottet folk til at smide skrald i skraldespanden med op til 40-60%, har de fået øvet. Mm. I skraldespanden eller sortering? Det er i skraldespanden på offentlige steder. Ja, for jeg skulle til at sige, sorteringen, ja, det er det jo også, fordi man ikke kan komme til at åbne og lukke og ved alt muligt. Jeg ved ikke, hvor notchen den er. Hvad hedder det? Du har nogle andre ansigter, som du også havde foreslået inden for skuespilverdenen, hvis vi skulle have erstattet Jesper. Skal vi lige prøve at kalde dem frem også? Ups, der har vi fru Borgen. Hvorfor synes du, hun ville være god? Jamen det var egentlig igen for at trække nogen frem, som jeg havde et internationalt kendskab. Det var egentlig det, jeg gik efter her. Og det behøves ikke nødvendigvis med, at de har haft noget med vejr og klima at gøre før. Men de er i hvert fald kendt ud over de danske grænser på grund af nogle meget succesfulde tv-serier. Og så kunne man måske stille hende i forhold. Men vi skal hele tiden, jeg vil gerne tilbage til målgrupperne her. Ikke? Fordi det handler om, er det statsledere og lobbyister, vi skal henvende os til, eller er det danskerne, vi skal henvende os til. Og det gør en vigtig forskel. Hvis det er danskerne, så er Jesper perfekt som karakter. Hvem skal kampagnen henvende sig til? Jamen det var faktisk sådan, det I også har meget godt set, der var en vis uenighed i begyndelsen, da vi snakkede om de her ting. Hvem er det, der skal se den her? Ja. Og det er også statslederen, der skal se den. Det var sådan set det oprindelige koncept, det var, at de skulle have de her, dengang var det så 10, ja, det var 10 stykker, der skulle vises på den her konference den 23. september, hvor de så ligesom får visual proof for, hvad er det IPCC's, altså klimapanelets rapport, ja, siger. Ja. Fordi det visuelle, det er jo et meget stærkt element, ja, og det er så blevet til, at det bliver mere bredt, at den også nu skal på YouTube, og den skal ud til alle seere rundt omkring i hele verden. Og så kan det godt være, at det bliver lidt mere fluffy med målgruppen. Og der er en ting, jeg også vil sige, fordi jeg lader mærke til, at de andre, de taler deres eget sprog på den. Og du lægger ud på engelsk, og igen, hvis det nu havde været en dansk målgruppe, så er det helt naturligt, at du taler dansk, hvilket du har glemt til, men de andre, de står og taler portugisisk og japansk og alt muligt med undertekster, så det er også, det er også, at man lige skulle have konceptet helt på plads der. Hvad for et greb ville du have brugt, hvis du nu havde fået den her opgave? Nu skal vi spørge målgruppen igen. Jeg tror, jeg vil have fulgt Jespers greb meget med at gøre det super, super enkelt, hvis man skal råbe nogen op, specielt sådan nogle politikere, som er meget travlt. Der skal det være meget enkelt og kort budskab. Jeg tror, jeg vil have gjort den endnu kortere, blandt andet. Du sidder og nikker, og vi var inde på før, at vi har haft den her diskussion siden 70'erne. Handler det her virkelig om, at klimaproblematikken som sådan er mere diffus, det er nemmere at sende penge til nogle sultne børn i Afrika, eller når vi ser en katastrofe lige her nu? Jamen det er jo sindssygt komplekst, mm-hmm, og det gør jo, at vi ikke ved, hvor det er, vi skal sætte ind. Og det, man kan gøre for at reducere den kompleksitet, det er jo at vise nogle konkrete eksempler på nogen, der har gjort en forskel. Og det bliver noget, vi arbejder rigtig meget med, det her med at sige, okay, hvis vi så bare alle sammen kigger herhen, så er der faktisk nogen, som har godt været, at de ikke har løst alle verdens klimaproblemer, og det kommer de formentlig ikke til, men de tager nogle små skridt hen ad vejen. Og det tror jeg er rigtig vigtigt, at man får vist nogle af de her eksempler, man får fremhævet dem. Så du vil vise hende, der bygger et sommerhus i genbrugsmaterialer, og du vil vise... Altså... Jeg vil også vise de entreprenører rundt omkring i verden, som finder på nye forretningsmodeller, ja, som finder ud af, hvordan man kan bygge et hus, der er grønnere, eller sætte nogle solpaneler op på en ny måde, og som viser, at jeg vil også vise cyklismen i København. Folk, der cykler til arbejde. Ikke nok med, at de gør noget, der er godt for klimaet, fordi de lader være med at køre deres bil. Det er også godt for økonomien, fordi der er ikke så meget trængsel, og det er godt for deres eget helbred, fordi at de faktisk får rørt sig. Så vis de der ting, som giver nogle fordele, samtidig med, at det løser nogle af vores klimaproblemer. Det er der, hvor jeg virkelig synes, at det batter, og det er der, hvor det kan engagere folk og ændre adfærd på en helt anden måde. Det er du ked af, at der sidder sådan to eksperter her og siger, at I måske er lidt for bekymrede og kører på den der lidt angst-retorik. Altså for det første er jeg fuldstændig enig i, at man skal passe på med skræmmekampagner, fordi det betyder...